Er vi blevet skabt for at leve et offermentalitet? Nope. Så hvis du har sans for kvalitet, så lyt godt efter og hør, hvad der blev set. Der blev set en mand med et tomt blik med rester og håb bestemt, så det hele nok skulle gå. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg ændre, hvis det hele er skrevet på? For kan sten på gaden er vidne til de timer, der blev brugt i træk på at finde spændingen i øjeblikket og fodre led med skræk. Fandt ikke trøsten på gadens skulder, søgte efter en større magt. Lige på sekundet væltede alle tanker om den evige pagt. Solgte sit liv til tomheden, og problemerne blev bragt. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg ændre, hvis det hele er skrevet på? Så forsvandt identiteten ud i det blå. Imens han råbte Thug Life, 2 sekunder efter, så blev han en Thug on Life. Hvad man ikke ved, har man ikke ondt af. Hvorfor gør det så ondt, at jeg ikke ved, hvor jeg ender hen? Men livet er en investering, for de gode gerninger er den glemte valuta. Det lyder måske lidt skørt. Tænk lige over, hvad der blev hørt. Der blev hørt en fortabt stemme med rester af håb, så det hele nok skulle gå. Lydfiler med satans værk ligger nu, hvor hjertet lå. Og de sidste ord, der blev sagt under regn, nogle ubetydelige ord, efterfulgt af et håndtegn. Det her liv skal betragtes som en, der er forbigående. Så fandt man lige et træ stående, stod under den skrone og ved som en trone. Tro det eller ej, efter min profet der blev hundet, er det kun mit liv, der blev skånet. For min ære blev trampet, og ikke fordi Dannebro blev brændt af. Havde fulde blikke rammer hårdere end et slag. Jeg tager det som en kompliment. Nu hvor jeg har din opmærksomhed som en fang, det her er en påmindelse og ikke en sang. Døden kan komme lige nu og her, og ikke for at gøre dig bange, for det er blevet hørt og set. Jeg følger de samme spor som en profet. Det lyder måske lidt ekstremt, når vi har denne livlige dønne pagt. Ups, nu er jeg bare endnu en person, der er blevet præsenteret af den fjerde magt. Hvad man ikke ved, har man ikke ondt af. Hvorfor gør det så ondt, at jeg ikke ved, hvor jeg ender hen? Men livet er en investering, for de gode gerninger er den glemte valuta. Hvad man ikke ved, har man ikke ondt af. Hvorfor gør det så ondt, at jeg ikke ved, hvor jeg ender hen? Men livet er en investering, for de gode gerninger er den glemte valuta.